Tusind tak, fordi at jeg måtte få lov til at være pennefører på den her, og som I kan se, så har jeg taget min værdibyg på i dag, for ligesom at vise, at vi går all in i det, når vi arbejder for branchen generelt. Det er vejledningen, det hedder Stig Brink, jeg er ekspertisechef for Organias, og arbejder sådan meget på tværs af mange forskellige ting. Spørgsmålet er, hvorfor er der overhovedet lavet en vejledning om grænsning? Byggebranchen har mange udfordringer velkendte, man kunne godt lave alle de der tale med, hvor stor effektivitet og bæredygtighed og hvor stort aftryk vi har, det vil jeg droppe, ikke? Og gå videre og så sige, at potentialet er stort. Det tror jeg, vi alle sammen kan sige, i at lave nogle bedre projekter. Og som Per og jeg lige snakker om her, ikke også, vi vil alle sammen bare gerne have bedre projekter. Ikke? For arbejdsglæden, for økonomien, der er rigtig, rigtig mange argumenter for, at vi gerne vil have bedre projekter, og grænsning er et element af det. Så det er fokuset i dag, og det, der også er vigtigt, og det, vi har snakket om, det er, at grænsning er jo et af mange værktøjer til at skabe bedre projekter. Så det her, det er en mulighed og en del af den samlede kvalitetssikring. Hvad er det så, vejledningen skal? Ja. Altså for det første, så skal den være kort. Det var noget af det vigtigste for mig, det var, at den ikke blev tusetyk, fordi jeg synes, man læser alt for meget. Der er alt for mange ting, man læser, og nogle gange så kommer man til ikke at læse det, så den skulle være kort. Det var det første. For det andet, så skulle den være med til at skabe sådan en bred fælles kultur, fordi kultur er rigtig, rigtig vigtigt i forhold til sådan nogle ting, som vi bør gøre, men som ligger os lidt fjernt at gøre. Og det er jo rigtig meget, mange ting, man kan sige, for mange år siden, så var det sådan, vi burde sætte værn op. Nu er det blevet sådan, vi sætter værn op. Det gør vi altid. På samme måde, så skulle grænsning også godt blive til at hen, hvor vi siger, at vi grænsker, og vi gør det altid, og vi sætter altid tid af til det. Så kulturen er vigtig. Så er det lidt med nogle fælles metoder og fælles processer, at nogle gange så bruger vi i projekterne relativt meget tid på at diskutere, jamen, hvordan skal vi egentlig tilrettelægge grænsningen, og så sidder man der i et nyt projekthold og skal diskutere det. Så derfor er det også meget vigtigt at prøve at skabe nogle fælles metoder for det. Og så til sidst, så er det, at vi har lavet den her lange liste af grænsningsspørgsmål, så det er også en vidensdeling, ikke? Hvor er det problemerne er, hvor er det skoen trykker. Så det er ligesom formålet med den. Indhold i vejledning, og det jeg har gjort, det er, at min præsentation, det er simpelthen, at jeg går slavisk igennem vejledning, sådan så hvis man vil sidde og kigge lidt ned, så kan man se, hvor vi er henne. Så indholdsfortegnelsen, den består af 6 punkter. Nu viser jeg først de 3 første, fordi det er dem, der handler lidt om, hvorfor gør vi det her? Ikke? Why? Ikke? Projektgrænsning skal rettidigt sikre projektets kvalitet. Det er den første. Afklaring af grænsningsprocessen omfang, ikke? Det er, hvad er det egentlig, vi skal gøre? Og så processen for et vellykket forløb, det er how, hvordan gør vi det? Så det er sådan ligesom de 3 første dele af det. Derefter så er der 3 yderligere kapitler, som det, jeg kalder sådan værktøjsdelen af det. Det er den her grænsningsliste spørgsmål, som Mette også fortalte om. Vi har lavet et lille værktøj til at komme igennem de her spørgsmål. Så er der noget inspiration til brug af digitale værktøjer i grænsningsprocessen. Og så til sidst så er der sådan nogle gode råd i de forskellige faser. Og man kan sige, det var svært, hvis man ville alt det her, at holde den kort, men det har vi prøvet at gøre os rigtig umage med. Inden jeg går videre, så har jeg lige sat den her figur med. Jeg ved ikke, hvor mange af dem, der kender, men den kommer jo fra Lean-konceptet. Og det var jo sådan Toyotas grundlæggende model, den der, man kalder PDCA-modellen, ikke? Der hedder, man skal planlægge noget, så skal man gøre det, og så skal man tjekke det. Og så kan man så udføre det endelig efterfølgende. Og hvis I kigger på, hvad projektgrænsning er, så er det den her tjek. Og er der noget, der ligger lidt unaturligt for os, så er det det der at kontrollere. Har jeg ret i det, eller er jeg den eneste, der sådan nogle gange tænker, at den der kontrol, jeg har jo gjort det rigtigt første gang. Så det at tjekke ligger lidt unaturligt for os, og det Toyota havde mega meget succes med, det var, at de fik lavet nogle systemer i, hvordan man tjekker. Og det gav meget, meget bedre biler, og det gav meget, meget større kvalitet og meget, meget større arbejdsmiljø. Der ligger en masse vejledning omkring Lean også, har I ikke haft det? Lean Construction, ja. Godt. Det første kapitel, det hedder projektgrænsning skal rettidigt sikre projektets kvalitet. Der snakker vi lidt om, hvad er det egentlig så? Hvorfor laver vi grænsning? Jamen det gør vi selvfølgelig først og fremmest, fordi vi skal. Med det nye aftalegrundlag i AB 18 og i ydelsesbeskyttelse 18, der er grænsning skrevet meget mere ind. Bygherrerne er meget determineret på, at vi skal. Bygherreforeningen, da vi havde de her opstart, så var det, jamen det var, vi skal, og man skal, og krav og aftaler og sådan noget. Så det er hovedårsagen til det. Eller også er hovedstagen, fordi det er klogt at finde fejlene tidligt. Ikke? Og det er i virkeligheden den, som driver mig mest. Den der kurve viser, hvad koster det egentlig at rette en fejl?
tidligt, og der koster det at rette den, jo længere hen man kommer. Altså når den først er printet i beton, så er den rigtig, rigtig dyr at rette. Så det vil sige, jo før man finder en fejl, jo bedre er det, og jo billigere er det. Og det er også hele Toyotas mindset, det er at finde fejlene hurtigt. Premiere dem, der finder fejl. Det er i virkeligheden måden at gøre projekter bedre i kvalitet. Også det her med, hvorfor gør vi det? Jamen, eller hvad vil granskningen egentlig sige? Jamen, der er sådan tre hovedområder i granskningen, kan man sige. Jamen, der er den der interne granskning, den man skal lave, den rådgiverne laver efter kvalitetssikring, så giver man det til nogle andre, som ikke er inde i projektet, som gransker projektet som en del af rådgivningsydelsen. Det skal man. Det står i aftalegrundlaget. Den anden del, det er den der hedder ekstern granskning. Det er, at man sender det til nogle andre. Det kan være en bygherrerådgiver, det kan være et særligt granskningsfirma, det kan være nogen, som ikke kender projektet, hvor man så laver det, vi kalder ekstern granskning. Det ligger der også i en publikation omkring, hvad ekstern granskning forstås som, som er lavet af det almene, og det almene bruger rigtig meget ekstern granskning, nærmest som noget, ikke noget man skal, men noget, som man gør meget, meget ofte. Og så den sidste, det er det der, vi kalder grundlagsgranskning, det er, at inden man starter op på et projekt, eller en projektfase, så er det faktisk meget fint at sige, jamen har jeg egentlig det grundlag, jeg skal gøre? Ofte så kan man komme til at gå i gang med et projekt, og sådan halvvejs inde i projektet, så finder man ud af, når vi mangler jo egentlig den her lokalplan, eller vi mangler egentlig de her de forudsætninger for at kunne komme videre, og det koster rigtig, rigtig meget tid. Den anden del af det, det er jo den der tid til granskning. Og det var det, jeg kan huske, Rolf sagde på et tidspunkt i projektet, jamen det siger I jo altid, ikke? Ja, det siger vi altid, fordi det er vigtigt. Og vi tit kommer til at undgå det der, eller kommer til at nedprioritere, hvor lang tid det egentlig tager at granske. Og følge op. Fordi en ting er, hvor lang tid tager det at granske, men hvis det så heller ikke er sat tid af til opfølging og sådan noget, så går det jo helt galt. Så tid til granskning er også en af de her hovedpointer, vi har. Og så har vi en tredje hovedpoint, der hedder kompetencer. Noget af det aller sværeste, det er at se tingene i helheder. Og det er nemt nok at finde detalje, men det er at se tingene i helhed og forstå, at tingene hænger sammen. Så derfor har vi også et lille afsnit om, hvad er det egentlig for nogle kompetencer, man skal have som grænsker. Og det handler både om de der hardcore kompetencer med at have været igennem 120.000 projekter og ved, hvordan alle fejlene er. Men det handler også om at kunne kommunikere og kunne sætte sig ind i andre steder og sige, hvorfor har de gjort det her, og få formidlet ens synspunkter rigtigt. Så granskningskompetencer er rigtig, rigtig vigtige, og det er ikke bare faglighed. Det er mere tværfaglighed, og det er sådan en holistisk syn på tingene. Så det var lidt sådan det første kapitel om, hvorfor gør vi egentlig granskning. Det næste kapitel, det er sådan lidt omkring afklaring af granskningens omfang. Hvad vil det så sige at granske? Og det er jo et rigtig, rigtig svært spørgsmål. Og grunden til, at det er så svært, det er jo fordi, vi har en masse processer igennem byggeriet. Og vi siger jo også, at granskning er en del af den samlede kvalitetskontrol, af den kvalitetssikring. Og der findes nogle forskellige publikationer. Der findes det her, der hedder egenkontrol og proceskontrol, eller projektkontrol, som er noget, man gør hele tiden. Vi kalder det også egenkontrol nogle gange. Man tjekker altid sit arbejde, inden man lukker sin computer hver dag. Det er den ene del. Den anden del, det er det, vi kalder projektgennemgang, som også er noget andet. Det er, når vi entreprenørerne kommer på bord, så går man projektet igennem. Så er der noget, der hedder projektoptimering, som er, at vi kommer med forslag til, hvordan projektet kan gøres bedre. Det har ikke noget med granskning at gøre, fordi granskning, det er de der, jeg ved ikke, hvad den farve hedder. Ikke? Det er, at der er granskning i alle faserne. Ikke? Så granskning er noget, der foregår ved afslutningen af hver eneste fase, skal der laves en granskning. Og den granskning, det er en selvstændig operation og en selvstændig opgave. Vi kommer tilbage til allersidst det der med at sige, men vi har prøvet med de her spørgsmål, har vi prøvet at dele dem lidt op i faser. Og det vigtige er jo at forstå, at granskning er forskelligt, afhængig af, om det er et stort eller omkring det er et stort projekt eller et lille projekt, er det et komplekst projekt eller et enkelt projekt. Hvor er det henne i fasen? Så derfor er granskning mange forskellige ting, så man er nødt til, når man snakker om afklaring af granskningens omfang, det er, at man er nødt til at aftale, og man er nødt til at forventningsafstemme med hinanden, hvad består den her granskning af. Så det er rigtig, rigtig vigtigt, og det er rigtig vigtigt at forstå, at det er noget forskelligt for hvert projekt. Det tredje kapitel handler så lidt om det der, vi kalder den processen for et vellykket granskningsforløb. Vores påstand er, at ligegyldigt om det er store, små, komplekse eller mindre komplekse projekter, så er der en proces, man går igennem. Der er nogle trin, man går igennem, som man kan være opmærksom på. Det er noget med, at først så planlægger man, hvad det er, granskning skal foregå.
Og den planlægning kan man jo godt starte med, inden man har alt materiale til grænsningsmateriale. Så det vil sige en god planlægning af grænsen. Jeg kommer ind i detaljer i det enkelte dele. Så er der noget prægrænsning, inden man går i gang. Så er der noget faggrænsning, noget tværfaglig grænsning, og til sidst noget overlevering. Og virkeligheden er jo, at det her, det er jo ikke sådan et lineært forløb. Det er sådan et iterativt forløb, hvor tingene kører i processer. Men overordnet, så er der, efter vores bedste overbevisning, de her fem hovedfaser, som man skal være opmærksom på, at man håndterer rigtigt. Og det har vi prøvet at beskrive inde i vores publikationen, hvordan man gør det. Jeg vil også lige slå et slag for en anden ting, som vi havde. Det var den der formelle og mindre formelle grænsningsproces. Når vi snakkede med juristerne, så var det, at det skal være formelt, det skal være aftalt, det skal være dokumenteret, det skal det ene og det andet. Og så nogle gange så snakker man med nogle andre, nu nævner jeg ikke nogen navn, Per, ikke, men hvor man sådan snakker om, at det skal også være i øjenhøjde med hinanden. Ikke? Man skal også tale sammen om, hvad det er for noget. Så nogle grænsningsforløb er meget formelle, med meget strikse rammer for, hvornår man afleverer en grænsningskommentar, hvornår man forsvarer. Andre grænsningsprocesser er, nu har jeg læst projektet, jeg har kigget det igennem, skulle vi ikke tage en kop kaffe, så kan jeg lige sige, at jeg synes, det her kunne være anderledes, har I tænkt over det her, og en meget mere uformel ting. Og imellem den der, vi tager en kop kaffe og snakker om det, og den der meget, meget rigide, der er der jo alle mulige varianter imellem. Men det er at være lidt opmærksom på, at der er faktisk forskel på at man er formel, fordi at man skal dokumentere det, eller man er lidt mere uformel, fordi at det i virkeligheden er en sparring, kan man kalde det på den måde. Så det er også en måde at se et forløb på, men at selvom, eller ligegyldigt om det er den ene eller den anden måde, så er der fire hovedfaser, man skal igennem. Og hvis jeg ligesom prøver at tage de der faser hver for sig, så planlægning, det er forventningsafstemt. Hvad er det, man skal gøre her? Vi havde et eksempel på op hos os, at man lavede et grænsningsprojekt, hvor VVS-ingeniøren han havde brugt 8 timer, konstruktionsingeniøren havde brugt 62 timer. Var det, fordi konstruktionsprojektet var sværere? Nej, det var, fordi at konstruktionsmanden havde god tid. Og VVS-manden havde ikke særlig god tid. Og det er jo ikke måden at grænske på. Ikke? Man skal forventningsafstemme. Hvor meget tid regner I med at bruge på det? Hvad regner I med at levere, når I er færdige? Så den planlægning er det her. Den anden ting, det er, hvordan afrapporterer vi? Hvordan bruger vi systemerne? Jeg kommer til sidst ind på systemer. Nu skal jeg nok passe lidt på tiden. Hvad for nogle systemer bruger man? Dem kan man jo lige så godt blive enige om, inden man begynder at granske. Og man kan lige så godt lære de folk, der ikke kender systemerne, hvordan bruger vi de her systemer i grænsningsprocessen, sådan så man har lært det, så når tingene lander på bordet, og man begynder at granske, så er man klar. Og så den sidste ting, det er det der kalendergymnastik. Jeg ved ikke, om I har prøvet det der med, at det er svært at finde et tidspunkt, hvor folk kan og få booket folk i god tid. Ikke? Så det der med at få lavet aftaler om, hvornår grænsker vi, når vi laver fælles grænsning, få det aftalt, inden man går i gang. Det er det, vi kalder planlægning. Det næste, det er det, vi kalder prægrænsning. Det er jo, at man lige tjekker materialet, inden man går i gang, og så siger, når man er det her materiale i virkeligheden klar til grænsning. Og jeg har jo sådan en lille smule idealistisk, ikke? Så jeg siger jo, at hvis man kigger materialet igennem, og det ikke ligesom er klar til grænsning, jamen så skal man ikke begynde på grænsning. Og det ved jeg godt, virkeligheden nogle gange rammer, jamen så siger bygherren, jamen det skal I. Vi skal bare se at komme videre. Men reelt set, så er det dumt. Det er dumt at gå i gang med at grænske, hvis materialet ikke er klar til grænsning. Den anden ting, det er, at når man får et grænsningsmateriale, så er det rigtig godt, at det bliver overleveret på en ordentlig måde. Et møde sammen med dem, som har lavet projektet, som fortæller, det her det er vores materiale, vi har gjort sådan og sådan, det her det er vores forudsætninger, sådan så man faktisk får overleveret materiale og fortalt, hvordan det hænger sammen. Og så den sidste, det er, at i den her prægrænsning, der kan man også lave nogle automatiske kontroller. Vi kender kollisionskontroller, konsistenskontroller, det er noget, der kommer til at udvikle sig rigtig, rigtig meget i fremtiden med, at der er nogle ting, som maskinen godt kan gøre for en, tælle op, lave forskellige opsætninger af tingene. Så det er prægrænsning. Så de to næste, det er faggrænsning og tværfaglig grænsning, som jo er, giver sig selv, men der er jo noget, der hedder at grænske det enkelte fag, og så er der noget, der hedder at grænske alt det, der ligger imellem fagene. Og grænskningen mellem fagene er faktisk oftest der, problemerne er. Så det er noget med en åben tilgang, så man ikke bare kigger på sit eget fag, men man faktisk også lige kigger ud i periferien omkring det. Og det er også noget at gøre med, at man går til det lidt undersøgende. Altså, jeg er også ingeniør, og vi har jo nogle gange sådan en tendens til at sige, at vi har faktisk nogle gode idéer. Men det er ikke nødvendigvis, at man skal have alle sine gode idéer op i hvert enkelt gang, man gransker. Man kan også sige, jamen, hvordan har de tænkt i det her projekt?
være åben over for de mennesker, der har siddet og arbejdet med det her projekt rigtig, rigtig længe. Og så, som jeg sagde før, det her med grænsefladerne imellem de forskellige fag er super, super væsentligt. Og her kommer kompetencerne lidt ind, at man skal faktisk have mere end bare sin egen faglighed med sig. Så den sidste af dem her, det er det, vi kalder dokumentation, eller kommunikation og opfølgning af granskningen. Det er noget med, at det her det foregår, at der bliver lavet en registrering, når man registrerer fejl. En ting er at registrere, at der er noget galt. En anden ting det er at få kommunikeret, hvad det er, der er galt, og få snakket videre omkring det. Og den sidste det er at få en opfølgning på det. Vi har sådan et sted i vejledningen, hvor vi skriver, at der er mange fejl, der bliver opdaget, som aldrig bliver kommunikeret. Så er der også mange fejl, som bliver kommunikeret, men som ikke bliver overleveret til den, der skal have det. Og så er der rigtig mange fejl, som er blevet opdaget, kommunikeret, men som der ikke bliver fulgt op på. Og det er jo det dummeste, ikke? Altså, så det der med at få kommunikeret sine granskningsresultater videre, det er næsten halvdelen af det at lave en god granskning. Der er sådan nogle forskellige processer, og jeg tror, I alle sammen kender den der med et regneark, hvor man skriver sin granskningskommentar, så overleverer man det. Men der er måske også flere og flere, der kender de der systemer, hvor man går ind og registrerer fejlene i systemet, og så kan man overlevere fejlene videre til nogle andre. Det er jo lidt ligesom, når man laver fejl og mangel gennemgang. Så kan man bruge de samme systemer til at lave granskning, hvor man simpelthen holder styr på sin granskningskommentar, giver den videre, og den, der gransker, opretter en kommentar, den, der nu har lavet projektet, respondenten, besvarer kommentaren, og granskeren siger så, jamen det var sørgesus med et godt svar, det her, det er rettet op. Eller også siger man, det var egentlig et okay svar, men I har jo ikke rettet det op. Nej, men det gør vi i næste fase. Så sætter man den på pause, den her, der hedder godkendt til opfølging, det vil sige, det er fint nok, men vi glemmer den ikke. Den står stadigvæk i systemet. De der første why, how and what, altså bedre kvalitet, vi skal have en god og velkendt proces, og vi skal tilpasse faser og formål. Så vil jeg lige tage de tre sidste elementer. Ja, fint tid. Ja, fint tid. De der værktøjer. Værktøjer er sådan et bredt begreb. Men det første værktøj, vi har, det er det, vi kalder granskningsspørgsmål. Inspirationslisten til granskningsspørgsmål. Som jo er, at vi har fået 1000 kloge spørgsmål. Der er faktisk kun 800, men 1000 lyder sådan lidt bedre, ikke? Vi har fået 1000 gode spørgsmål fra alle de her fagfolk, som Mette takkede til at starte med. Og der har været rigtig, rigtig mange. Så hele den der liste af spørgsmål, som også kommer lidt fra den gamle vejledning, den der blev lavet i 96, dem har vi samlet op, alle de her spørgsmål. Og så har vi sagt, så laver vi bare en liste med de der 1000 spørgsmål i en PDF-fil og ud til folk med dem. Det kommer nok ikke til at gå, og så misser vi nok også, den her med, den skulle være kort. Fordi så vil den blive meget lang. Så tænkte vi, jamen måske kunne man gøre noget for at gøre det enklere. Og så havde vi lidt fokus på at sige, jamen 1000 spørgsmål er jo ligegyldige. De spørgsmål, der er relevante, er vigtige. Ikke? Så hellere 10 relevante spørgsmål end 1000 spørgsmål, som man ikke ved, hvad er. Så vi lavede det her værktøj, og jeg tænker ikke, at jeg viser det. Jeg forklarer det bare her. Ikke? Det er et Excel-ark, som man kan downloade på et tidspunkt på hjemmesiden. Nej, lige en lille smule. Nej, det er der, men i en online-version. Det er der i en online-version, ikke? Men det er sådan et værktøj, hvor man downloader den her Excel-fil, og så siger man ja til at bruge makro, fordi man stoler selvfølgelig på, hvad hedder det, værdibygget. Det skal man altid gøre, når man får sådan en regner, hvor der er funktionalitet i. Så er der alle de her spørgsmål herinde i midten. Og alle de her spørgsmål inde i midten, de står bare i en lang pærevinding dernede. Og på hver spørgsmål, så er der registreret, hvad for et grænsningsemne relaterer det her sig til, og hvad for et fag relaterer det her sig til, og hvilken fase relaterer det sig til. Så det, man kan gøre med værkstedet, det er, at man kan gå op i det øverste venstre hjørne herop, og så kan man klikke på den fase, man synes, der er relevant. Og når man klikker på en fase, så vil den blive, hvis nu man vælger en projektforslag, så bliver projektforslaget orange, og alle de andre bliver hvide, og så reducerer man listen til kun at handle om de spørgsmål, som ekspertgruppen har sagt, der er relevante i projektforslaget. Så kan man vælge mellem de her 12, tror jeg, det endte med at blive, 12 grænsningsemner, bæredygtighed, bygbarhed, byggeteknik, drift, føringsvej og pladskoordinering, form og funktion, installationer, materialekrav, myndighed og lokale forhold, økonomi, processer, tid og tilgængelighed. Og der mangler sikkert nogen, vil nogen synes, men vi har gjort meget ud af at prøve at samle dem og så sige, jamen det her, det er sådan okay samling af tingene.
Så kan man vælge en eller flere af dem her, og så reduceres listen igen. Og når man så har valgt en fase og nogle granskningsemner, så kan man så gå over på den sidste fag her over til højre, og så sige, hvilke nogle fag er det egentlig, som jeg gerne vil udsortere til. Når man så har lavet sådan en udsortering af spørgsmål, som så måske bliver 30 spørgsmål eller den slags, så kan man gå op i toppen, der kan man sige eksport, og så kan man eksportere et selvstændigt regneark, lige præcis med de spørgsmål, som man så kan tage med hjem til sit projekt og sige, nu det her er relevant for projektet. Dem kan man jo lave nogle stykker af og dele ud til sin granskning, de folk, der skal granske, eller man kan bede dem om at bruge det herinde. Og det, der er vigtigt for os, det var, vi havde på et tidspunkt kaldt det en tjekliste. Fordi er projektet perfekt, hvis man har sagt, tjekket alle de her ting? Det er det ikke nødvendigvis. Så det vil sige, det er inspirationsspørgsmål, som man kan kigge på, og man kan forholde sig til. Og nogle af dem vil nogen sige, er voldsomt banale. Og det er de sikkert også. Nogle af dem er måske meget overlappende. Det er de måske også. Men det gør heller ikke noget, fordi man skal bare løbe den igennem, og så sige, har jeg tænkt over det her? Har jeg tænkt over det her? Vi håber jo lidt, at man vil bruge det her værktøj ude i organisationen. Så derfor har vi også gjort det, at den liste, der ligger bagved, ligger også i et regneark, hvor man har alle spørgsmålene, og så har man så alle nogle krydser i, hvad for nogle faser de er relevante for og derudad. Og det kan man jo godt opdatere i sin egen organisation. Hvis der er nogle grænsespørgsmål, man synes, der mangler, eller nogle, der man synes, der er for mange af, så kan man reducere dem, og så kan man opdatere listen, så værktøjet her bliver tilpasset den organisation, man er i. Vi ved ikke helt, hvordan det her det skal opdateres over tid. Ja. Kan man ikke sige det? Ja. Altså, det ville jo være fantastisk, hvis det her var lidt mere et online-værktøj, hvor man så skrev en kommentar og siger, at det her spørgsmål, det synes jeg er irrelevant, og så kunne man have en automatik. Og det kan være, at det kommer til at ske. Ja. Men det her det er i hvert fald skridtet over en PDF-fil. Og så ligger vi op til i hvert fald, især her i starten, men også når folk bruger det selvfølgelig, at endelig skriv til mig, eller skriv til Værdibyg, hvis man oplever nogle ting med listen, som er voldsomt uhensigtsmæssigt, eller kunne gøres bedre, altså, så er det muligt for os at opdatere den løbende. Men det er selvfølgelig, hvis man downloader den, så lægger den ind i egen organisation, så det er jo ikke sikkert, at man får den nyeste version, og det er ikke noget, vi kommer til at gøre sådan, nok så ofte, men så kan det være, at vi tager en rull en gang imellem, hvor man ligesom samler til bunke, og så siger, så opdaterer vi i forhold til det, der er kommet. Ja, det er super. Det næste værktøj, det er det, vi kalder inspiration til brug af digitale værktøjer i projektgranskning. Og det igen, så er det inspiration. Der findes mange forskellige værktøjer, og vi har ikke prøvet at pege på nogle generelle værktøjer, men vi har prøvet at pege på et antal forskellige anvendelser af værktøjer. Den første er selvfølgelig projektmap. Det er måske mere eller mindre ved at bare blive de facto, at det gør man. Men det, man skal huske, når man bruger projektmap, det er, at den, der skal overlevere en pakke til granskning, nu laver en pæn og overskuelig pakke og fortæller, hvad det er. Altså det der med at sige, vil du grænse projektet, her har du et link til projektwebben. Og så er man på bare fod, hvor er den sidste version, hvor ligger tingene henne. Så det gør jeg nu umage med at overlevere de her ting på en fornuftig måde. Og som sagt, så er adgangsret ikke det samme som, at ting er tilgængelige. Kan du ikke gøre den her projektweb tilgængelig for mig? Jamen det er ikke bare adgang, ikke? Det er, at man har gjort sig umage med at overlevere tingene. Og det er altså en rigtig, rigtig vigtig del. Og ellers så tror jeg, at projektweb, der er rigtig mange gode projektweb derude, som også gør sig umage med at kunne lave sådan nogle pakker af forskellige arter, sådan som man så tydeligt kan se, nu er det det her, der bliver grænsket, mens projektet måske kører en lille smule videre på nogle andre dokumenter. Projektweb. Den næste, det er det, vi kalder sådan konsistens- og kollisionskontrol. Det tror jeg også mange har hørt om før. Det er rigtig, rigtig vigtigt at bruge de her værktøjer, og det er også rigtig vigtigt at forstå, at et automatisk fundet kollision ikke nødvendigvis er et problem. Vandrør igennem gipsvægge og alle mulige andre ting kan sagtens sige, jamen det må gerne være der. Vi skal passe på med det der hedder, jamen, så er der nogen, der trykker på en knap, og så er der 1000 kollisioner, og så er det et dårligt projekt. Det er ikke rigtigt. På den anden side, så kan man også sige, at der kan sagtens være et problem, selvom der ikke er en kollision. Så man skal heller ikke tro, at man har trykket, og så sagt, at der er ingen kollisioner, fordi det hele spiller. Og så har jeg været ude for nogen, der siger, at der er ingen kollisioner. Jamen det er også fordi, at hele, hvad hedder det, alle kabelbakker, de lå lige ned under det nedhængte loft. Der var en kodefejl der, så de har ikke sammen. Det så man så, når man gik ind og kiggede i modellen, men hvis man troede, at systemet kunne fikse det for en, så tog man fejl. Kollisionskontrol og konsistenskontrol, som er noget, som bliver indarbejdet relativt meget.
Så er der den sidste, eller det næste, vi kalder sådan visualisering og big data. Det er sådan meget, meget floppy begreb, ikke? Men det er, at det at kunne bruge de her værktøjer til at gøre det enkelt og kunne kigge ind i modellerne. For eksempel er der nogle af de her værktøjer, hvor man kan gå ind i en 3D-model, og så kan man lave nogle snit, og så er det nemt at se, hvordan tingene ser ud, som kan gøre det meget, meget enkelt at granske, fordi man kan håndtere det. Og man kan også lave nogle visninger i nogle af de her værktøjer med at sige, jamen, nu laver vi en model, hvor alle konstruktioner det er transparent, og hvor alle installationer de er farvet i en farve, noget for el og noget for VS, og noget for koldt eller noget for ventilation, sådan til det er meget, meget nemt for den, der skal granske. Og det er noget af de der IKT-ledere, I har derude, de kan være gode til at hjælpe jer med at sætte nogle gode views op, som er nemme at håndtere. Og så det her med, at man kan samle informationer op i sådan nogle dashboards, hvor man kan få lavet nogle kontroller på og sige, jamen er det nu også fornuftigt, at det her projekt, det har så mange komponenter på el, og de har slet ikke nogen komponenter på sprinkling, hvad der er galt i det her projekt, der mangler noget sprinkling, fordi der står der i beskrivelsen, der skal være sprinkling. Så på den måde, så kan man lave sådan nogle dashboards i forhold til det. Den næste ting, og det er noget af det, som er på vej ind i branchen, det er det, vi kalder automatisk regeltjek. Der har været lavet nogle forskellige projekter på det her, som handler lidt om at sige, at vi kan godt i fremtiden kan man indbygge mere og mere faglig viden i vores modeller. Det her det er et eksempel, som vi har kørt i det der BART-projekt, hvor man siger, man har en arkitektmodel med rum, så har man en liste af, hvilke rum, der hører til hvilke brandzoner, og så har man en ventilationsmodel. Og til sidst har man hernede den byggefaglige viden, der hedder, hvis en ventilationskanal krydser en væg imellem rum i forskellige brandsektioner, så skal der være et brandspil. Det er en faglighed, som hedder sådan her. Det kan systemet så faktisk godt finde ud af, og så sige, at okay, det her brandspil det er placeret forkert, fordi det her det er ikke en brandvæg, eller her går et ventilationsrør igennem en væg, som ikke er... hvor der ikke er noget brændspil. Og det gode ved den her måde at tænke på, det er, at hvis man laver om i de her rumfordelinger, hvilket jo nogle gange sker i projekter, at ting bliver lavet lidt om, det kender I godt, ikke? Altså, så bliver den lige justeret lidt på projektet, og så skal man lige granske en gang til, ikke? Så kan nogle af de her systemer, de kan faktisk fange nogle af de der ting. Det er en lille smule i fremtiden, men det er noget af det, vi kommer til at se rigtig meget mere. Og så den sidste, det er det her med kommunikation og håndtering af granskningskommentarer. Hvor der er flere og flere systemer, som kan det her med, at man går ind i sin model, og så peger man på noget, og så kan man skrive kommentaren direkte ind i systemet. Er der nogen, der kender de systemer? Ja. Som gør, at granskningskommentaren, det der med at skrive, hvor det er henne, jamen det er i modul B12 til B13. Det behøver man ikke, fordi man kan sige, jamen det er lige præcis modellen, som den ser ud på det her tidspunkt. Og så kan man skrive sin granskningskommentar. Og så kan man holde styr på de her granskningskommentarer, som man også kalder issues, eller det her kære barn har mange navne. Og det her det er sådan et billede af, hvordan man ligesom kan se, hvor mange af de her kommentarer er løste, hvor mange er ikke løst endnu, hvor mange er løst til efterfølgende opfølgning. Så det er, og det er også et værktøj, og det er noget af det, som jeg tror, der sker rigtig meget udvikling på nu. Altså der er rigtig mange forskellige systemer, der kan det, og i Building Smart, i det der sådan internationalt, der arbejder man rigtig meget på at få en standard for, hvordan man udveksler sådan nogle kommentarer, sådan så jeg godt kan arbejde i et værktøj og lave en kommentar, som man sender til et andet værktøj, og den så kan forstå sig på et andet værktøj. Det, man kalder sådan BCF-formatet. Det kommer, og det er på vej. Det kan I godt glæde jer til, eller glæde jer over, eller hvad man kalder det. Sidste værktøj, det er det, vi kalder gode råd til grænsning, eller i grænsning i projektets faser. Der har vi simpelthen lavet sådan et lille ark her på hver fase, og så har vi sagt, at det, der sker i den her fase, Det er det, man skal være særlig opmærksom på i den her fase. Det er de ting, vi skal forholde os til, og det man skal de interessenter, der typisk er involveret i det her. Og for normale folk, som har arbejdet i byggebranchen i mange år og lavet meget grænsning, der kan meget af det her være banalt. Men vi ved også, at der er rigtig, rigtig mange, som godt kan være i tvivl om, hvad er det egentlig, der er fornuftigt at grænske i et projektforslag. Hvad er egentlig fornuftigt at grænske i et myndighedsprojekt? Så derfor har vi prøvet at give sådan en lille vejledning, og nogle af jer vil måske synes, at det er banalt, nogle af jer vil synes, at der skulle stå noget lidt andet. Forhåbentlig synes I ikke, der skal stå noget helt andet end det der, men det må vi jo så se. Men det er i hvert fald et forsøg på også at give sådan lidt en hjælp til det. Så bagerst i vejledningen, der er der de her, man så lige kan slå op, hvis man skal sige, nu skal jeg starte på det her, så kan man lige bruge 1,5 minut på at læse den der side. Og det var egentlig det, som vi ville fortælle omkring selve vejledningen.
Skulle vi have en lille smule spørgsmål nu? Ja, det tænker jeg, at hvis der udenbart er nogle spørgsmål til stil og til vejledning. Det var krystalklart. Ja. Ja, det er et spørgsmål, som oprindelse. Vi har husket mange år talt, man altid om projektkontrol. Ja. Og nu er det projektgrænsning. Og jeg kan ikke bruge, at det er ikke det samme. Det er ikke det samme. Nej. Kan vi ikke lige præcisere forskellen? Det er om det, men det kan være, jeg skal forklare til nogle andre en dag, så vil jeg gerne være sikker på, at jeg siger det rigtige. Projektkontrol. Det er den, der har projektet. Det er den, der arbejder i projektet. Det skal selvfølgelig kontrollere sit eget arbejde, inden man laver det færdigt. Så det er den, som arbejder i projektet. Det er projektteamet, som skal lave projektkontrol af sit eget projekt. Det er målkæder og størrelser og sådan noget. Det er alt. Okay, ja. Det er alt, man skal kontrollere. Du skal kontrollere dit eget projekt, inden du afleverer det til nogen. Så tager du dit eget projekt, som selvfølgelig er tæt på fejlfrit. Og så giver du det til nogle andre, som så laver en grænsning af det. Så det er vores forståelse af grænsning. Det er, at grænsning, det er tredjemandskontrol, tredje øje, eller hvad pokker man kan sige. Så, ja. Så grænsning, der er jo nogen, den værste, man kan høre derude, det er, at man siger, men det her problem, det finder vi i projektgrænsning. Nej, det gør man ikke. Man laver sit projekt i orden, man laver sin projektkontrol, så man afleverer det, sådan så den, der grænsker det, skal komme og klappe ind på skulderen og sige, det var godt nok et flot projekt, I har lavet her. Og så er der ikke mere på det. Ikke? Så det er min opfattelse af projektgrænsning, og jeg mener også, at det er det, som vi sådan har talt os hjemme. Og det er derfor, vi har lavet det her slide, for at sige, at projektkontrol og egenkontrol, det er projektteamet. Grænsningen er nogle andre. Gerne i samme organisation, ikke? Det er din sidemand, du giver projektet til. Og bedst, så er det de mest erfarne i hele firmaet, de skal ikke lave andet end grænsning. De skal gå rundt, og så skal de gå og kigge på, om de andre har gjort ting ordentligt. Er der nogen, der synes noget andet? Nej. Nyt spørgsmål der. Der er også meget diskussioner. Ja. Det vil jeg godt svare på, fordi det er, der er to steder, hvor du skal gøre det. Der er der, hvor du skal gøre det, fordi du skal. Det er ved afslutningsfaserne. Alle faseafslutningerne. Og der, hvor du skal gøre det, det er der, hvor det giver mening. Hvor du skal kigge på det. Vi havde sådan en metafor, der var sådan lidt på... Okay. Jeg spørger, hvornår i fasen, altså når du mener, at nu er et projekt helt færdigt, ja. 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 Ikke? Altså det er, og det er jo det, der giver nogle gange problemer. Det er, at nu er vi færdige, og nu er der lige 14 dage, til det skal i udbud. Så grænsker vi det. Og det er jo også okay, hvis grænsning, det er bare sådan en tjek, ja, det er godt nok. Men optimalt set, så skal der være tid til, at der er en opfølgning på grænsning. Og det er jo svært at sige, hvor meget tid der skal være, fordi hvis det er et rigtig, rigtig lortet projekt, så skal der meget tid, ikke også? Og hvis det er et rigtig, rigtig godt projekt, så skal der ikke så meget tid til det. Ja. Jeg oplever nogen, der mener, at man er meget siddende i en fase, som man ligesom sådan ser, at man kan få ret spor, og så bliver man videre, og så har man det som spor. Ja, men det var egentlig det, jeg mente. Det må man jo gerne. Altså, der er ingen, der siger, man skal, men man går gerne. Per, du gør, at du vil svare. Nej, jeg tænker, ellers er vi over en mere uformelle del af det, hvor det måske er sparring, man søger i den her fase. Ja, den lidt mere uformelle grænsning. Men den grænsning, det er også derfor, vi ligesom har taget de to billeder heroppe og siger, at der er den grænsning, man skal lave, som man er kontraktbunden til, og så er der den grænsning, som er rigtig god at lave. Det er, som du siger, noget sparring, ikke? Spørg en voksen. Var det okay svar? Ja. Nej, nej. Ja. Men altså noget af det, hvis man tager de der meget tidlige faser, for eksempel, kan man granske et dispositionsforslag? Ja, det kan man godt.
fordi det er jo så bare et dispositionsforslag, man gransker. Det vil sige, og det er jo svært at gøre næsten uden at tale med dem, der har lavet det. Hvad har I tænkt jer her? Hvilke retninger har I forestillet jer her? Når I tegner det her, hvad har I så overvejet? Ja. Jeg mener ikke, om det er den ene eller den anden plads. Jeg mener ikke, om det er den eneste plads. Ja. Henne, svar. Hjælp mig. Jeg tror, det er meget forskelligt fra projekt til projekt, faktisk, at de punkter, jeg har med. Ja. Det er jo blandt andet, at som bygherre har nogle fokusområder, specielt for eksempel inden for noget procesinstallation og et eller andet, som er meget fortalt. Kan man jo lave en tid, grænsning, hvor man sammen prøver, hvilke fokus man er egentlig for den her del af projektet. Hvad tænker jeg mig egentlig at gøre? Vi kan ikke gøre det er rigtigt på, hvad er det egentlig, jeg påtænker at ændre fra det her projekt. Og det kan man jo gøre, når de er Ja, præcis. Ja. Så men det er også lidt derfor, at vi siger, at der er noget, man skal i forhold til afsnit, og så er der noget, som er nyttigt, som giver værdi til projektet, og det er sådan lidt, vi prøver at fange begge dele. Ja. Jeg ved, at dem derhjemme har nok lidt problemer med at høre helt, hvad der sker nede i salen, men jeg håber, I stadig hænger på, og så når I taler hernede, må I gerne tale tydeligt. Eller også kan det være, at vi skal gentage spørgsmålet fremad. Men jeg tænker faktisk, at vi går videre til Hanne, så vi er sikre på at nå hele vejen igennem, og så gem endelig jeres spørgsmål, så runder vi op til sidst, hvis det er.